Hej, velkommen til Drama og Drama. Vi sidder her med Christina fra Dramaholdet. Christina, hvad var det, I lavede i den her team? Vi arbejdede med kropssprog, og hvordan vi kan udtrykke os selv igennem vores kropssprog, uden ansigtsudtryk. Okay. En skuespillertræning. Christina, har I fået introduceret, hvad I skal resten af timerne her i dag? Ja, men vi skal lave et lille dramastykke uden ord, kun med kropssprog på 5 minutter. Men hvor vi som voksne eller som højstatus faktisk bliver nødt til at sænke vores egen